drømmer du om at være prostitueret? Nej, jeg synes, det er sjovt at lege med tanken, altså. I en ny programserie sender TV2 Susanne Bjerrehus og Karen Tisdag ud for at undersøge prostitutionsmiljøet. Goddag, det er Seduction Girls. Pas nu på. Kom nu af. De to debattører har hver deres markante holdninger. Der er ingen lykkelige luder. Der er altså nogle voksne kvinder, som gerne må bestemme over deres kurser. Men kan en tur rundt i miljøet give dem stof til eftertanke? Jeg kan ikke tale om det, men jeg gider ikke se det. Se Mormors Bordel, torsdag 20.50. Nu er det nok, Susanne. Du er meget veludrustet, må jeg sige. Jeg tror, ej...